Godmorgen, Van Natang. Du befinder dig lige nu i en bus, ser det ud til, på vej til Hellerup, for at deltage i fredsmarchen, altså som senere i dag. Nu har vi talt sammen tidligere, og jeg ved jo, du har en bror blandt andet i Myanmar. Hvordan er situationen dernede lige nu? Som jeg lige talte, der er mange folk, der blev dræbt i går, også her i morges. Der er også dræbt over 50 personer, har jeg hørt fra en af mine gode veninde. Og min bror, han er tilbage i mit hjemby, Hakka. Han er lige blevet færdiguddannet Bible College, og så han er tilbage i hjemby. Der er hjemby også, der er masser af demonstrationer, og folk lige nu holder de stillhedsdemonstration. Frygter du for din families liv? Selvfølgelig frygter jeg det. Det er jo, man ved jo ikke, hvad de kan finde på og hvad de kan gøre. De har spærret for elektricitet om natten for at fange folk, for at anholde folk. Og der er nogen, der bliver dræbt i natten også. Og der er jo stor bekymring for min familie og mine bekendte dernede. Og nu du og så andre er jo også på vej til fredsmarch i dag. Hvad håber du egentlig at få ud af det i et lille land som Danmark, så mange kilometer derfra? Ja, jeg håber på, at her i Danmark og internationalt samfund anerkender CRPH, hvilken er Comedy Representing Bidram Sulhuddin. Fordi de er det vores eneste stemme, og det er dem, der kun repræsenterer Myanmar befolkningen. Og vi er jo lige nu på en eller anden måde regeringsløb, men CRPH, de er vores regering, og det er dem, der arbejder for os. Så vi håber på, at Danmark og det internationale samfund anerkender dem. Og så vil jeg også sige, at vi har virkelig stor brug for hjælp af dem, der er deltager i civil ulydighed. Fordi de kan jo ikke arbejde, og de fleste af dem har ikke fået løn, og så de har heller ikke sådan penge og mad til at forsørge deres daglige dag. Militær vil jo ikke sådan give dem mad eller noget som helst, og de har jo ikke adgang til at få pengene til at forsørge deres daglige daglige liv. Ja. Så hvad kan man, hvis der sidder nogle danskere derude, der tænker, jamen jeg vil altså gerne hjælpe befolkningen i Myanmar, hvad kan de så gøre? Er der nogle officielle veje, de kan gå igennem? Jo, der er. Og til CDK, der har vi lavet en indsamling. Og det, gennem til CDK kan de også støtte. Og der kommer også flere, frivillige indsamlinger og fremover også, så der kan de sagtens være med til at hjælpe os. Så vil jeg også sige, at danske staten vil jeg også fråde om, at vi har også brug for statslig hjælp, ikke bare befolkninger her i Danmark. Så jeg håber på, at staten også vil give hånd og hjælp de her CDM, Civil Disobedient Movement. Van Natang, tak fordi du er med i TV-avisen, og god march senere. Tak skal jeg. Fortsæt en god